Sådan konfigurerer du en HP-printer på et trådløst netværk med HP Smart appen til Android-enheder. Hvis du vil indstille din HP-printer til at udskrive fra din Android-smartphone eller tablet på dit trådløse netværk, kan du gøre det i tre nemme trin. Trin 1. Installer HP Smart appen. Trin 2. Forbered printeren til en netværksforbindelse. Og trin 3. Par din printer med HP Smart appen. Trin 1. Installer HP Smart appen. Hvis du ikke allerede har den gratis HP SmartTab på din enhed, kan du downloade den fra din appbutik eller fra hjemmesiden 123.hp.com. Når du åbner appen første gang, skal du acceptere betingelserne for at fortsætte. Når du kommer til log ind skærmbilledet, kan du konfigurere en ny printer, logge på eller oprette en HP konto eller vælge spring over nu. Hvis du vælger spring over nu, kommer du direkte til startskærmbilledet i HP Smart -appen som gæst og du kan oprette en konto på et senere tidspunkt. Oprettelse af en konto giver dig adgang til flere HP Smart udskrivningsfunktioner, som for eksempel scanning. I denne video vil vi fortsætte med at oprette en konto. Vælg log ind og vælg derefter tilmelde dig. Indtast dine oplysninger og vælg opret. Du sendes derefter en e-mail for at validere din e-mailadresse. Åbn e-mailen og vælg kontroller. Vend tilbage til HP Smart appen og tilføj dit telefonnummer, hvis du har lyst. Vælg derefter Fortsæt. Derefter kommer du til startskærmbilledet for HP Smart Appen. Trin 2. Forbered printeren på en netværksforbindelse. HP Smart Appen kan kun pares med printere, der er synlige på det trådløse netværk. For at gøre dette skal du aktivere tilstanden for Wi-Fi-opsætning for din printer. Tænd printeren. Fremgangsmåden til aktivering af Wi-Fi-opsætningstilstand varierer afhængigt af din printertype. Er det en printer med en berøringsskærmsmenu, skal du navigere til indstillingsmenuen eller tandjulsikonet og vælge menuen Netværksindstillinger. Vælg indstillingen gendan Netværksindstillinger. Vælg derefter Ja. Er det en printer uden berøringsskærm, skal du trykke på knappen Annuller for at vække printeren fra slummertilstand. Tryk og hold samtidig nede på knappen for trådløs og annullering i 5 sekunder. Er det en LaserJet Pro printer, skal du trykke på at holde knappen for trådløs nede, indtil lysene for klar og advarsel blinker samtidigt. Slip knapperne for at gendanne tilstanden for Wi-Fi-opsætning. Hvis du har en printer med forkantbelysning, skal du trykke og holde nede på knappen Wi-Fi på bagsiden af printeren i 5 sekunder. Når printeren går i tilstanden for Wi-Fi-opsætning, vil forkantbelysningen pulsere og ændre farve. Trin 3. Par din printer med HP Smart App'en. Nu hvor din printer er i tilstanden for Wi-Fi-opsætning, skal du vende tilbage til din Android-enhed og kontrollere, at både Wi-Fi og Bluetooth er slået til. Gå til HP Smart Start skærmbilledet og vælg Tilføj printer. HP Smart appen begynder at søge efter printer på netværket. Når du ser din printermodel, skal du vælge den. Bemærk, vælg ikke en printer med Direct i navnet, da den kun er til Wi-Fi Direct-forbindelser. Er en printer i Wi-Fi-opsætningstilstand, beder HP Smart appen der om at slutte printeren til dit trådløse netværk. Vælg fortsæt. HP Smart appen parer derefter printeren og tilslutter den til netværket. Når din printer har oprettet forbindelse til netværket, skal du vælge fortsæt. Hvis din printer understøtter tjenesterne HP eller HP Instant Ink, vises skærmbilleder, hvor du kan tilmelde dig, hvis du ønsker det. HP Smart appen afslutter opsætningen af printeren på netværket og vender tilbage til startskærmen. Nu er du klar til at udskrive. Det gør du ved at vælge feltet Udskriv dokumenter eller Udskriv fotos og vælge det element, du vil udskrive. Juster en af udskriftsindstillingerne i vinduet Vis udskrift og vælg Udskriftsindstillingen. Dit foto eller dokument udskrives derefter. Find flere nyttige videoer på vores YouTube-kanal til HP Support.